Jamen, altså, jeg synes jo som udgangspunkt, at verden er god, og der er ekstremt mange gode mennesker, og der er ekstremt mange gode ting, der sker her i verden. Der kommer så desværre nogle små udfald på ledningen, som gør, at folk måske kan blive meget sortseende, og synes, det hele det er meget ondt. Og det er jo ikke mindst, når man ser på nogle af de der konflikter, der er rundt omkring i verden. Nu tænker jeg slet ikke på Danmark, fordi der er sgu ikke så meget ondt i Danmark. Der er nogle tåber, som opfører sig lidt åndssvagt en gang imellem, og det må man så tage sig af. Men altså, jeg tænker på, hvis du kigger på folkedrabene rundt omkring, det er jo ganske forfærdeligt, det man er vidner til. Og så kan man selvfølgelig, også sige, at det er også ganske forfærdeligt, når der sker en katastrofe som på Haiti, men det er sådan en anden en, hvis jeg gør ansvarlig for det. Det har vi ikke rigtig nogen indflydelse på. Men den der ondskab, som du oplever for eksempel i Rwanda og Somalia, hvor man slagter hele befolkningen, det er jo rædselsfuldt. Og der er altså, det synes jeg er ondt, men der må man jo sige, der må man jo håbe på, at det internationale samfund alligevel bliver så stærke, som man kan sige på en eller anden måde, vi må dæmme op for de der ting, og det prøver man jo så også på med respekt for, at man ikke går ind og træder på nationale interesser. Der er jo selvfølgelig mest forhold. Men basalt, så synes jeg jo, at det er en pragtfuld verden, vi lever i. Vi må gøre alt, hvad vi kan for at understøtte det. Vi må også gøre alt, hvad vi kan for, at vi ikke ødelægger det selv. Og derfor var det jo så vigtigt også at få klimadiskussionen bragt ind på det rigtige spor. Man kan altid diskutere, om det var et godt eller et dårligt resultat. Jeg tror nok, at når folk har fået tænkt så godt og grundigt om, så var det ikke så ringe endda det, der foregik i København. Og det var i hvert fald sat toget ind på det rigtige spor, og nu skal vi bare trukke det helt i land. Og alene det faktum, at så mange af verdens penge mødte op her på en gang, vel nok stadigvæk med ikke den helt store udsigt til, at man kunne få den endelige en aftale. Det viser noget om, at der er meget opmærksom på. Så jeg synes, det er godt. Så der er sgu håb for verden her. Det tror jeg.